For at vise, at grafen er symmetrisk, så har vi de her punkter, hvor at x0 minus x og x0 plus x, det er vores x-koordinater. Og så har vi formlen, der hedder a x i anden plus b x plus c. Vi vil gerne finde y-værdierne, når vi allerede kender x-værdierne, så vi siger f og så x-værdierne lige med f og så x-værdierne. Og så bruger vi den der formel fra tidligere, som hedder a x i anden plus b x plus c. Så vi sætter x-værdierne ind i formlen på begge sider af lighedstegnet, så den kommer til at hedde a parentes x 0 minus x parentes slut i anden plus b parentes x 0 minus x parentes plus c lige med a parentes x 0 plus x parentes slut i anden plus b parentes x 0 plus x parentes slut plus c. Så nu har vi den her ligning, og så minuser vi c fra på begge sider. Så vi bruger kvadratsætning 1 og 2 i a, og så ganger vi b ind i parentesen, så det kommer til at se sådan noget. Vi har den her ligning her. For at reducere den mest muligt, så ganger vi a på alle led for at opløse parenteserne. Det gør vi så ved at sige a gange x, og så videre, hvor du så ganger alle du ved ledene. Og for derfor så kommer det her, hvor parenteserne er væk. Så får vi så, hvor parenteserne er væk, hvor vi så har noget, du ved, nogle andre, det der, hvad hedder det, tal ind i ligning. Nu vil vi så reducere den endnu mere. Det gør vi så, at vi siger den her led, ax i anden i 0 plus ax i anden, den minuser vi på begge sider af lighedstegnet, så det bliver kryds på begge af dem, så vi kun har det der tilbage. Vi reducerer ligningen yderligere, og det gør vi egentlig ved, at vi lægger det der bx på hver side af lighedstegnet. Og når vi har gjort det, så det der, trækker vi 2ax i 0 i x for begge sider af lighedstegnet, hvor der så kommer til at stå minus 4 ax i 0 x lige med 2 bx. Vi reducerer ligningen yderligere, og det gør vi så ved, at vi dividerer med 2, hvor vi så får det til at stå 2 minus 2 ax i 0 x lige med bx kun. Nu har vi så den her ligning her. Og det vi så gør, det er, at vi så minuser bx på hver side af lighedstegnet. Så der så kommer til at stå minus bx minus 2 ax i 0 x lige med 0. Og som vi kan se, så er der x i begge led. Og det gør egentlig sådan, at vi kan bruge nulreglen og sige, at vi sætter et x ud for parenteset. Og skriver resten af, så der kommer til at stå minus b minus 2 a x i 0 parentes lige med 0. På toppunktsformen har vi, eller skal vi finde to koordinater, hvor her at vi kender vores x, dog så kender vi ikke vores y-koordinat. Den finder vi så ved at sætte vores kendte x-værdi ind i anden grads polynomformen, og så sætte den ind på x's plads. Okay, for at fjerne den her parentes, er der en potensregneregel nummer 5, der siger, at vi må gange, eller vi må tage alt, der er herude, og sætte i anden med alle de led, der er her. Det vil sige, der kommer til at stå a minus b i anden, kommer til at stå 4, og så a og 2 i anden der. Herover for at fjerne parentesen, der står her, kan vi gange b ind i parentesen for at fjerne den, eller for at ophæve den. Herimellem kommer der så til at stå minus, og så da vi ganger b ind i vores parentes,
kommer der stå til at stå b i anden divideret med 2a, da vi kun kan anvende den øverste. Og så har vi til sidst vores c. Først og fremmest så vil vi gerne have fjernet a'et her. Og da der står et a, og så et gange imellem her, og der er divideret, og der er 2 i anden, går de her egentlig bare ud. Det ene af de anden går egentlig bare ud med det her a. Derefter så vil vi gerne have dem alle sammen ind under samme brøkstreg, hvilket vi gør ved at sige, hvor a'et ikke er der. Og så med a, hvor vi så egentlig kan gange den her med 2 på begge led. Så der kommer til at stå 2b i anden, og der kommer til at stå 4a, som er også under den anden brøkstreg. Det samme gælder for c, som egentlig hedder c divideret med 1. Og så siger vi 4ac, fordi det er det, vi ganger den med, divideret med 4a. Nu hvor de alle sammen står under samme nævner, kan vi så minus de her to, minus b i anden og minus 2b i anden. Så der egentlig kommer til at stå b i anden. Under samme brøkstreg 4a, og så har vi stadig vores plus 4ac. Umiddelbart så kender vi den her ud fra diskriminanten. Der står der minus herinde, og der vil stå plus foran b'et. Det kan vi så ændre på ved at sætte det her ind i en minusparentes. Så der kommer til at stå minus, udenforparentesen, parentes, b i anden. Her ændres foretegnet sig til minus, og 4ac, parentes slut, stadigvæk divideret med a, eller 4a. Det her kan vi så også godt kende som vores diskriminant. Derfor kan vi sætte tegnet for diskriminanten, som så er d, ind på dets plads. Så vi egentlig får minus d divideret med 4a, som egentlig er vores anden koordinat.